Hej og velkommen til et endnu afsnit med Simsen til Møller, og velkommen til min YouTube-kanal Dims Verden. Og jeg hedder Dimmy. Hvad hedder det? Denne her gang her er, at jeg snakker, mens jeg spiller altså ikke live, men direkte mens jeg spiller. Før kommenterer Esther, fordi på grund af at mit gamle headset var gået i stykker, så min mikrofon den skrabe. Nu har jeg fået en ny mikrofon, eller hvad hedder headset, så mikrofonen den fungerer her. Så nu kan jeg sidde og styre og snakke samtidig. Og det synes jeg er nu mere fedt. Og så er det hurtigt, det der skete i forrige afsnit, det var at det var ikke så meget, at jeg forsøgte at få et trofæ. Og så lige en ting, det er, at jeg faktisk er ved at være træt af at blive ved med at lave noget med ham Simpson her. Så hvis du, altså jeg har, nå se, nu gik noget igen noget i stykker. Jeg har overvejet, når der er blevet 20-25 afsnit, så vil jeg stoppe. Hvis du synes, jeg skal fortsætte, så giv like. Og hvis det får 50 like, så vil jeg selvfølgelig fortsætte måske til 30-40. Men nu har jeg overvejet, at han skal flytte i en ny lejlighed, og han skal have andet job, for jeg vil være træt af at sidde og vente på, at han kommer hjem. Og nu har jeg selvfølgelig den der, pakke, hvor man kan arbejde ude, hvor man følger med ham. Og det synes jeg, vi lige vi skal gøre. Så det bliver lidt mere spændende. Og det er de der, man kan. Jeg tror, det kunne være sjovt, hvis den var læge. Og så synes jeg, at han skal flytte. Sådan er. Ikke er ret mange boende i de her områder. Historisk hjemsted, okay. Og grunden til det er, at jeg er træt af, at han bliver rejvængs gang, han ser en af de der krøn.
Og nu bliver han sikkert også regnet ud i hjemmesøgt. Det var lidt mærkeligt at tænke på, at han boede derovre. Fandt sådan en lille lejlighed. Der var der en lille lejlighed. Okay, der er en mindesplade. Det skal vi nok hellere lade være. Okay. Nå, så må vi da hellere. Se, det er da virkelig blevet mange forskellige farver og køkkenskab. Ha! Okay, det kan man. Så ja.
Der var vist ikke nogen terrasse. Der var ikke nogen grund til at have nogen grill. Det der kan vi også sælge. Og den kan også ryge. Der er også... Hvad fanden er det der? Ved om der er plads til et badekar. Åh, oh, nej. Det prøver jeg lige. Jeg tror sgu tanken, det var, at det skulle både være stue og soveværelse. Så hvorfor fint? Det er ved den her.
Ja, altså lige før der både kan være soveværs og stue derinde. Så bliver vi nødt til lige skal have et spisebord. Nå. No. Bare ikke. Bare lige se. Jakobs. Thank you.
Og det er en lam. Nå, det er en lam. Sådan der. Oh. Ja, det er da okay. Så kan vi lige gå og starte for at starte. Men jeg bliver nødt til, når han skal starte på arbejde om. Ja. Men jeg bliver nødt til at slutte nu. Jeg kan lige nå at indstille alle de her. Men jeg bliver nødt til at slutte nu. Nu, jeg håber, I eller dig kunne lide det her afsnit, og måske jeg håber, I er glade for, at jeg nu snakker, mens jeg spiller, i stedet for at kommentere bagefter, og det er også bøvl for mig. Men, og hvis du er ny her på kanalen, og du så ind på denne video, så giv den like, og det jeg går og laver, så må du endelig subscribe min kanal, så når I ser den her, så gå et eller andet, og så på gensyn til den næste. Hej.